Maredo, fritgående oksekød. Så er der en, den hedder Sardes. Det er en mør kalvekød med creme, svampe, grøntsager og fromage og hjemmelavet spætsel. Det der dej ned i kogende vand, så det bliver sådan melboller, bare i mindre størrelse. Underligt. Så er vi kommet til Schweiz, og det er den gode chauffør, der kører. Er der fjol med Teslaen? Ja, der er også med bossen. Den vil køre 59 km/t. Albers første tur på slæberen, og han gør det rigtig godt. Snippel! Hvad? Hvad? Ja, det er psyko. Hvad har du lyst til? Rolig. Her. Kom hen til mig. Sådan der. Ja. Nu kører du på kanterne. Og så kan vi bare glide lige så stille ned. Og så længe du holder dig på kanterne, så kan du bremse. Og det er det, der er vigtigt. Ja. Det er nice. En god hastighed her. Ja. Hun er nok ved at lave kakaoen. Ja, det kører. Det er træls. Hvad synes du, det gik, Albert? Der står på bordet bare bliver koldt. Godt. Jeg synes så, det gik godt. Ja. Mine ski, de kunne finde ud af at hoppe af. Det er lækkert. Ja. Og jeg kørte Også mine har været også på et tidspunkt. tidspunkt. Men der blev jeg Vi har taget skilærer med, han vil gerne lige vise, hvordan man tager ski på, når man er væltet i et snuptag. Sådan, så rykker vi. Hvad? Nej, det er ingenting. Perfekt. Næsten perfekt. Hey, jeg hader den her bakke. Ja. Jeg falder igen hernede. Ja, nej. Nu drejer du. Nej, så gør du det jo. Så har jeg sagt det nu, du siger, nu kører det bare hernede her. Kør bare uden af mig. Det må du gerne. Det går jo rigtig godt for dig. Det er super flot det der, Albert. Husk frem i støvlen. Og skal han bare gas her. Bare giv den gas her, ret ud. Jeg synes, de ser knaldgodt ud. Det er ren overlevelse. Det ligner 1 million. Det er totalt lækkert, Jay. Hvor du sej, Albert. Wow. Albert, han er bare 10 gange så lærnemt som sin far. Albert lærte bare lige med det samme. Det gør faren ikke. Det er så fedt.
Så er vi på vej op med stolliften. Ja. Hov, hvor er Jakob? Til toppen. Vi kommer helt til toppen af bjerget nu. Ja, det her bjerg her. Ja. Han er bare number one, du. High five! Hvad synes du om det? Hallo. Hej Stefan! Ja. Ikke i rute, men på vej. Måske det ligger i Lyon. Man ved det aldrig. Charlotte! Her Søren! Vi skal herud også så. Ja. Vi skal herud. Men vi er udfordret i dag. Ja, det skal jeg love for. Jeg er på. Lucky potato! Prøv lige at komme herhen, skat. Man kan ikke se så godt ud, når man kører på ski, og så ikke har sat sin hue om bagpå. Det går bare ikke. Nej, det går bare ikke. Det er ren rod. Sådan. Det var lige det, der manglede. Kom så, Søren. Vi skal bare herud i det herude. Ja, vi skal bare nedad. Det er fedt. Det er pure powder, du. Klik, klik. Klik, klik, go fast. Yes, lucky potato. Der har vi Stefan. Han står fandme godt. Ja, OP. Ja, han kan sagtens stå på ski. Det er værre med Jakob. Der har vi min kone. Vi køber ud og tager min kone herude. Du er super sej. Jeg prøver altså. Jamen, du er super sej. Er de også gode brødre, dem her? Ja, de er oppe sort. De er ikke sorte. Nå, okay. Men stejlighedsmæssigt er de sort her. Yes! Så masser af små gode sving. Ja. Og rundt igen. Det ser godt ud.
Du kan da bare køre udenom det. Første gang har jeg glemt at lukke min skidstød. Det duer ikke. Er de gode skistøvlerne? Det må det være, når jeg kan køre med dem uden at lukke dem. Ja. Jeg har glemt at lukke dem inden for restauranten. Nå. Så går turen til Courchevel. Her. Jamen, jeg vil forføre dem. Du forfører dem? Ja. Det er godt. Ret står med. Jo, vi er... Ja. I følger bare efter, Per. Ja, vi skal bare vide, hvad vej vi skal. Angrib, Sandra. Ja, sådan der. Det er derfor, det hedder carving-ski. Jeg skal gå unaturligt. Det kører der bare. Men det er også god sne her. You look like a million bucks. Du skal bare kunne se Mont Blanc. Så får du et på en mere uden bryst. Tak. Nice. Det vil sige, at der var et flot der. Hver gang du pludselig lader den station, så gynger den. Ja. Og ser når det er fra opad, hvor mange mennesker i så. Ej, hold lige der. Hold. Så skal vi ud i et bestemt sted, nok det hvor hun er. Vi kommer ud, jeg tror det er hjørnet. 150 mennesker. Vi skal ud af en tidligere. Bil deroppe. Grønpister, okay. Let's go! Courchevel-prinsessen. Husk at vrikke med røven, når du er herovre. Har hun fået læst det på? Her kan man så få lov at betale det dobbelt for alting her, og måske lidt mere. Eller gå ind i Dior-butikken. Hotel og frem, jeg ved ikke hvilket land. Eller Louis Vuitton. Det er så den der. Det var den der. Men der er også skiområde derovre, ikke? Det er Les Arts La Plagne. Ja, men over ved Mont Blanc. Og et Chamonix. Det er Chamonix. Ja. Fed bakke. Jeg er lige hjemme med at køre først. Der var mere ro der.
Der rammer lidt fart. Ja, helt roligt. Giv mig lige 2 sekunder. 1, 2. Har du gode ben? Vi er ved at være varme nu. Nå, men det er godt, det er godt. Det er godt. Bådsyver. Ja. Så har vi fået nye ski til Jakob. Og han kører som kongen. Kongen børnebanken. Red Bull, here we come! Jeg tror, du bremser. Merci. Et år, der gik vi herop og spiste om aftensmad, og tog vi røvkælke med. Og så kælkede vi jo ned her, man, de røg bare ind i hegnet. Du kører pisse stærkt, du kan ikke styre en kælk, der er ingen bremser på. De landte bare i nettet alle sammen dernede. Hold kæft, det var sjovt. Genialt. Og vi... Så prøv lige at holde her. Hold. Yes. Så ligegyldigt hvad stejl en bakke er den jo aldrig stejlere end det du gør ved at køre på tværs. Undtagen på de andre ski. Det bliver bakken ikke stejlere af. Hvad? Det bliver bakken ikke stejlere af. Nå nej, men du ved. Ja. Det bliver ikke bare nej. Men en bakke er jo... Hvis ikke man kan bremse, så når den Ja, så tager ja. til i fart, ikke? Jo, men en bakke er jo aldrig stejlere end det herovre. Nej. 100. Lige... Og så kører vi ned ad psykopat-børnebakken. Det var så godt det her.
Hvordan kan vi have? Vi kan bare komme. Vent lidt. Du siger lige, hvis der kommer nogen, Anne-Emilie. Hej. Ja, vi står på ski. Det er dejligt. Woo! Kom så, I to. Afsted. Så holdt det op med at blæse. Er det fedt? Hvem ligger der? Vi skal svinge i vores auto. Ja, det er godt.
Så lad os se nogle flotte sving hernede af. Godt ud, Albert. Og venter du bare dernede, Albert. Hallo, Otto. Skal vi med slæberen, ja? Herover, Otto. Herover. Herover. Ja, var det. Var du lige ved at jorde OP? Ja. Yes. Follow the red jacket. Are you okay? Are you okay? Yes. The glass is up there. Yeah. Yes. Ham skal vi væk fra. Han er livsfarlig. Hva? Han er livsfarlig. Du følger bare med deroppe ved knejderen der. Albert. Yes. Masser af små sexy sving. Woohoo! Nemlig rigtigt. Hele tiden små gode sving. Øj, var der en skisnapper? Hvad? Det er godt, det når man
Det er når man øver små sving, så vælter man. Det er godt. Hvad? Det er dejligt. Så er der snart varm kakao, du. Jeg ved ikke, kørte han derudover? Jeg så ikke, hvad han blev af. Se lige der, hva'? Snescooter. Nej. Ja, det gør den nemlig. Men det gør den her jo også derhen, ikke? Kommer vi jo bare ned på den grå. Oj. Det er bare ligesom et spejl, det her, ikke? Nej. Ja. Så er der hot chocolate lige om lidt. Hvad var det? Jeg fik lige sådan et ordentligt klump is. Hvor fanden kom den fra? Nå, de der hænger ud over der. Det var da også fucking uheldigt. Meget uheldigt, ja. Det er nu er 1 million, Ida. Så vandt du lige lotto. Ja. Er du med? Den gjorde alder. Det er, hvad er det? 1 ud af 1 million? Ja. Væltede hun?
Nej, men det gjorde sat med nas. Det kunne jeg da lige forestille mig. Det var som basser her, ikke? Anden, de kørte den sgu da selv i morges. Nå, Nej, de var ikke med. var de ikke? Jo, det var Ret det. da. Jo, Nej, det hvor var vel. Hvad isstykker? Hvad sådan et isstykker var? Så er der cirkulation. Men de er med. Nej, det er ikke Jacob, der kommer der. Jo, de kommer der. Albert ligge ved, så tænkte jeg, nu er han blevet fældet af en eller anden. Nej, han var lige nede. Nej, det var bare en skisnapper. Haps. Jacob! Lucky potato! Jacob lavede et punktum. Ja. Hvad hedder den? Jakobbakke? Ja. Hej, Otto. Lars, jeg tænkte på en dag, om os tre vi kunne have sådan en, hvor vi kørte lidt vildere, altså hurtigere, og måske tog knæ der og noget sort. Jeg vil godt prøve en dag. Det er godt. Det kan vi godt prøve. Men næste gang, så hvis vi kommer herud, en af de andre, så kan I komme med ud på den her møller og slå koldbøtter ned af, lave punktummer. Hej Albert! Så det er det bedste far. Det må man ikke. Vi kan godt prøve det her, men hvis man lige pludselig ikke kan dreje, så er man nødt til at bare smide sig ned i sneen. Ja. Fordi her må man ikke bare give fuld gas og køre igennem, så kan man satme slå sig. Vi prøver, men vi skal dreje. Så I kører bare efter mig her. Og det er nok lidt tungt at dreje i, men nu prøver vi. Woohoo! Yes! Det er noget andet end ude på pisterne. Prøv at... Hvem er egentlig bedst af dig og Frej? Hvad? Hvem er egentlig bedst af dig og Frej? Det tror jeg Frej er efterhånden. Han er lidt yngre og lidt mere modig end jeg er. Er I klar? Yes, så kører vi herhen, og så kommer vi ud på pisten. Oj! Den var sgu svær at se, den der. Ja, lyn, det er jo helt tosset, ikke? Jo. Ej, hvor I seje, drenge. Klart du nu under vælgstorm. Ja. I er seje to. Ja, det er I sgu godt nok. Ja, når man skal tage ski på deroppe, så får man varmen. Nå. Kan vi bare køre, eller hvad? Skal vi bare køre på Laløj? Ja, tror jeg. Det gør vi. Det der nu. Det gør vi. Halløj, Laløj! Jeg får se, jeg lavede en smiley. Lars, få se, jeg lavede en smiley. Ja. Yes, så kører vi.
Og kommer der et lille flyvehop herhen. Så er vi kommet op i snevejret. Og vi har taget kørestærkskiene på. Jamen det er jeg spændt på, mine Så se at få åbent den der lift. Det er fedt det her. Ja? Det er ligesom at flyve. Kører I lige for, så filmer jeg lige lidt. Så lidt på afski, ikke også? Nej, frem i støvlen. Midt på. Støt af på begge ski. Der skal arbejdes lidt. Det er mere heldigt stand. Det er dejligt. Nej, det er jo nu rutinen, den træder i kraft. Og man kan mærke lårmusklerne også, ikke? Det er lige før man bliver køresyg, er det, mand? Ja. Nå. Ja, jeg gør i hvert fald. Det er svimmel. Er det rigtigt? Ja. Hvad så? Jamen bare, det ved jeg ikke, fordi jeg tror, det er fordi, man ikke kan se rigtigt i bakken. Ja, det der med, at man ikke har nogen rigtig fornemmelse af, hvad der er ned. Men det er fedt. Det er jo totalt off-piste. Det er skønt. Det er off-piste, det her. Det er det i verden. Off-piste på pisten. De får lært at stå på ski i dag. Kom. Hey, bonjour. Ja, buddy. Sådan. Tu vois rien et suis ton masque. Je n'ai pas une bonne idée de pas. Voilà, viens derrière moi, je vais te prendre petit bateau. Toi, tu me doutes, la balle, c'est parti.
Så blev det til pukkelfist. Jeg blev det smukt, det er en anden oplevelse nu, hva'? Hvor er du god, Lars. Han skulle lige have en hånd, hva'? Ja, han lå jo bare græd. Ja. Det bliver et helvede for dem, det der. Der er langt ned. Ja, der er fandme langt ned. Hvis ned skal de nok komme. Ja. Men det er jo også synd for sådan et hold, at sådan en der med, der er for lille, ikke? Jo. Der er ikke så meget skiskole over det der. Hvad? Det Der er er ikke så overlevet. meget skiskole Nej. over det der. Men bare det, de er ude i det her vejr og får brugt nogle kræfter, ikke?